melder fra i hvert fald. Ja, vi skal også have bus. Vi skal ikke være røgfan, men vi skal i hvert fald forbi. Ja, så vi lige over sådan noget. Jeg smider lige af her. Yes. Central vinduesmelding herude fra Valby Langgade. Vi har et overtændt autoværksted, hvor den står ude igennem taget, og vi har udlagt et par højtrykker, og vi vender lige tilbage med yderligere tilbagemelding. Og der er en op i forhold til bygningen heroppe på loftet. Koordinerer det lige sammen med røglykkerføreren og tage eventuelt et termisk kamera med deroppe. Yes, fornemt. Så hører jeg fra jer sammen. Hvad? Ja. Og inspektør. Kan jeg bede nogen? Lige præcis. Yes. I3 henvender sig til sig, eller til dig, og beder med termisk kamera. Jeg vil bare lige have dem med op og sikre sig i forhold til eventuel varmespredning op under loftet og røgspredning her i henhold til opgangen her. Okay. Så den opgave har de. Hvad? Så får han fra mig. Yes. Det er et udmærket kort. Luksus, tak skal du have, Nilla. Prøv at lave nogle målinger på facaden en gang. Du holder den her inde, så starter den automatisk. Og inspektørvognen i Islands Brand, hvis du vil sige til I3, at det termisk kamera, det kan de komme og låne os, og meningen er, at de skal lave et eftersyn af Valby Langgade 108 i forhold til varme og røgspredning. Skidt. I3 ser på vores termiske kamera med hensyn til varmespredningen 108. Ja, det er korrekt, og blot til orientering, så er dæmningen indsat med 2 højtrykker og T-angreb her fra forsiden af, og røgtænderne er sendt fra bagsiden med en højtrykker. Indsatsleder brand og forbindelse til indsatsleder politi. Ja, vi lytter. Skift. Ekstra sprøjte og stige over til den anden side. Fældevejsstige, mødt Ulefingervej nummer 5. Ja, tak for det, Fældevejsstige. Undskyld forsinkelsen. Ja, på vej ind, og jeg bliver rigtig stige. Hvad var det taget? Jeg kaldte en ekstra station til bagsiden til stige. Jeg kunne slet ikke høre det. Godt. Jeg kunne slet ikke høre det. Okay. Og jeg sætter siden op og tager kanten. Højtrykker. Fint. Og det er lidt fint. Opkald inspektørvognen her, Islands Brand skift. Kalder inspektørvognen. Jeg får ekspert på vej ud til jer samt bagvagt. Det må så. Hvad siger du? Kun én højtrykker deroppe. Ja, der er kun én højtrykker. Så prøv at tage den. De tager den anden højtrykker til taget, så vi har ikke flere højtrykker. Nej. Men du kan se, de er deroppe nu. Hvad siger der inde til udtaget? Anden to lejligheder. Ja, to lejligheder. Og så prøv at se, om du kan få en tur op på loftet. Opkald inspektørvognen her, Islands Brand skift. Ja, vi har udlagt en røgtrykker heromme på forsiden, og vi har røgdykkerne om os.
og de er inde i lejligheden nu og begyndt at slukke. Vi rejser en drejestige her fra forsiden op, og også med en højtrykker, og så tager vi lige det der op i taget. Jeg vil stadigvæk godt have stationen på bagsiden, der hvor du holder, til at køre op og lave et eftersynsskift. Ja, vi er modtaget, du vil have Frederiksberg, og de laver til at lave et eftersyn. Men fra bagsiden ser det ud, som det er ved at gå i taget heromme, så må det ikke, at vi skulle gå en tur op på loftet? Jamen, vi har en tur på loftet. Jeg har bedt rådgiverne om at gå på loftet. Vi rejser drejestigen nu her fra forsiden, kan vi sige, og de har en højtrykker med op, og de begynder så at slukke af en skift. Og inspektørvogn, følgeskadebekæmpelse må godt skaffe skift.